Denne teknikvideo viser forhånden, som er et grundslag ved baglinjen, hvor du benytter din primære slagarm. I videoen vil du få vist en detaljeret beskrivelse af de forskellige faser, hvor du derefter kan udvælge forskellige fokuspunkter til dit eget slag eller nogen du træner. Fase 1. Spilleren foretager et splitstep og lander med bøjet ben og relativt stor afstand mellem fødderne. Fase 2. Spilleren roterer sin overkrop, mens hendes venstre hånd støtter catcheren. Catcherhovedet er over spillerens højre hånd. Fase 3. Spillerens overkrop er roteret og hendes venstre arm parallelt med nettet. Spilleren bøjer sine ben for senere at kunne trykke sin vægt ned mod underlaget. Spillerens højre hånd er tilbagetrukket mellem hofte og skulderhøjde. Fase 4. Spilleren sænker catcheren til en position under boldhøjde. Spilleren påbegynder sit afsæt for underlaget med sit højre ben. Catcherens bund peger imod bolden. Fase 5. Spilleren accelererer catcheren nedefra og op mod boldkontakten. Fase 6. Spilleren rammer bolden i træfzonen med et lodret catcherhoved i forhold til underlaget. Spillerens overkrop roterer fremad og opad og er parallel med nettet ved boldkontakt. Fase 7. Catcheren fortsætter opad og fremad. Spillerens hoved og blik fastholdes ved boldkontaktpunktet. Fase 8. Spilleren afslutter svinget afslappet. I denne video er der 8 faser, men forsøg altid at tilpasse faserne til din målgruppe eller dig selv, så du måske udvælger 2-3 fokuspunkter, eller skærer det ned til f.eks. 3 overordnede faser.